Hej, jeg er Ben One, og velkommen til en ny slikvideo. I dag der skal vi smage på slik fra Mexico, fordi at nogle af mine brors venner hedder Iben og David, de har taget noget slik med hos mig. Denne video er sponsoreret af Iben og David, der har været i Mexico og købt slik til mig. Og hvis man nu er i tvivl om, hvor Mexico er, så er det lige der, under USA. Good to know. Det er ikke mig, der har været lækkersulten, det er Iben og David, der har lige smagt på det, men de har været så venlige at kun spise det, hvor der rent faktisk var små pakker inde i. Så der er de her små pakker, jeg gætter på, bare ud fra lige at kigge på posen. Det er noget karamellagtigt noget, for jeg kan se, at der står noget med lime og cherry og forskellige frugtsmage. Winnie's Quadrera Forignales. Vi tager en lime, og vi tager en orange. Det er nok nogle to favoritter. Jeg har altså tænkt toptrøje på i dag, fordi det er overdrevet varmt, men det er bare det hede bølge lige nu, altså helt åndssygt. Så det ser sådan ud, det er faktisk, som jeg også tænkte, det var sådan noget. Jeg kan forestille mig, at det måske smager lidt som marwam. Meget hårdt. Faktisk så smager det ikke sådan, jo, det er sådan hen ad marwam. Men mere syntetisk, og så noget papir med på den, kan jeg smage. Ja, der er lige kommet noget papir med. Altså, du kan faktisk købe sådan nogle karameller med frugtsmag. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det er sådan nogle lidt billige nogle, man kan få en stor pose. Det smager faktisk sygt meget som dem. Og når sådan en grøn og det hele, altså marwam, der er det kun en farve, ikke? Den her er rent faktisk grøn. Det er bare sådan noget marwam-agtigt noget. Det smager faktisk sindssygt godt. Det kan man sagtens prøve. Hvis du kommer til Mexico, så kvær nogle af dem her, hvis du godt kan lide marwam, ikke? Her kommer der faktisk en lille random fact omkring Mexico. Fordi Mexicos officielle navn er rent faktisk United Mexican States. Nå, det næste ting, det er de her acidul gummies, så det er sikkert sådan nogle sure vingummier med masser af sukker på, ikke? Masser. Man kan se, at de er druknet i sukker, ikke? Eller gæks, eller hvad? Så kan du åbne dem op. Er der børnesukker på, eller hvad? Jeg vil elske dem her. 100p. Det er sådan squishy vingummier. Det eneste, som der er, altså de er meget store, ikke? Synes jeg, de er meget, meget store. Det er så varmt. Der er bare et glas med istællinger her. Acidul, som jeg går ud for, betyder sådan surt. Men det her, det er bare... Der er sådan meget, meget lidt surt. Altså virkelig bare mikroskopisk lidt. Men altså, det er bare rent sukker. Altså, det er bare rent sukker. Det smager bare vingummi med sukker på. Der er ikke rigtig noget. Der er smag, men det er godt nok ikke meget, altså. Comitas de Grenetia Acidul Gummis. De smager okay, men det er bare ikke mig sådan noget der. Det druknet i sukker og... Vidste du faktisk, at Mexico var det land, der introducerede chokolade til resten af verden? Og det var faktisk også dem, der introducerede chili og majs. Polvo Migueltio Polvo. Og det ser virkelig bare... Det er sådan noget pulver med noget rødt pulver. Med el originale pulvo. De har altså sådan en rød klat i midten. Jeg ved ikke om det er en klat chili, jeg ved bare at det er noget pulver. Skal jeg klippe den over, eller hvad? Men har taget den her, river den af en efter en, tror jeg. Det er i hvert fald det, jeg gjorde lige nu. Det der røde, der sidder sådan helt klumpet fast. Der står meget med chili. Jeg ved ikke, hvad det betyder, at der er rigtig meget chili i. Ej, det var nok noget af den klammeste, jeg længere smagte, mand. Det smager virkelig meget bare tørret chili. Sådan sød chili, men tørret chili. Og så mega bitter. Så ikke en eneste gram sødt noget som helst i. Det er bare tørt, bittert pulver. Noget sådan syret noget. Kan få sådan en så det her er bare sådan ekstremt bitter. Det var sådan virkelig ubehageligt. Den der bitterhed, den der ikke sådan bitter. Den er jeg bare ikke vant til. Det var ikke noget for mig. Den største pyramide, den er faktisk ikke i Egypten. Den er faktisk i Mexico, og den hedder The Great Pyramid of Cholula.
kendt en af de her, hvor de lige har smagt på den, så jeg kan faktisk ikke se helt navnet på det. Pelon Elnetta. Og jeg ved ikke hvad... En venskabt legomand, der leger Ninja Turtle, der får ting ud af hjernen, ikke? Lige når jeg kigger på pakken her, jeg tror faktisk, det er slægtigt. Her der står Sekontiente Six Paletas. Paletas? Men ellers så ser den sådan her. Så I kan se sammen med mig, hvad det er, der kommer ud her. Hvad er det? Ej. Den stinker bare af tørrefrugt. Det er sådan noget helt klassisk tørrefrugt. Bare mast ud over sådan en slikkepind her, ikke? Hvad er det så? Er det rosin eller hvad? Con mango. Con mango. Con mango. Så det er måske mango. Så smager det en lille smule bedre. Der er et eller andet på, som jeg ikke kan forklare, hvad er. Det er chili. Det er fucking chili. Er det chili, eller hvad? Er der chili i dem her, eller hvad? Ja. Der er chilepulver. Okay, så det er noget stærkt noget. Men ikke så stærkt. Det er sådan meget, meget mildt. Jeg kommer ind til slikkepinden, jeg kan se. Altså chili alene, sådan tørret chili. Den smager. Jeg ved ikke, om folk har smagt det før. Det er den smager af. Og det, der er noget pulver herinde. Det er virkelig mærkeligt. Det smager ikke som slik, det smager bare virkelig. Det er bare bittert, stærkt og bittert. Jeg synes, verden faktisk også lidt surt og lime, når du kommer sådan ind til midten der. Det er bare slet ikke noget af vand. Jeg tror, det svarer til, når du kommer på USA, og så smager lakrids for første gang. Det er sådan, det er bare helt anderledes. Faktisk er den næststørste producent af hestekød i verden. Det er Mexico. Hvor Kina så ligger nummer 1, ikke? Da jeg først så dem, troede det var kidney beans, men det er det ikke. Det er en form for... De hedder sjov nok Chilenares, så jeg går ud fra, at de er stærke, ikke? Så det er... Ej, det er sjovt, fordi... Det der pulver der, slikkepinden og det her, ikke? De har alle sammen den samme sådan duft. Men det er bare sådan, når de sniffer, det er bare det, det dufter af pulveret, og det dufter af slikkepinden der. Det er sådan, man kan bare dufte det der samme, når jeg går ud fra det. Det er sådan chilien, der går meget igennem, og man kan dufte. Så tager jeg lige en enkelt en her. Åh, de hang sammen, mand. Så må du godt tage med dig sammen. Men jeg tror bare lige, at jeg tager lige en enkelt en her. Så siger jeg den til den ud. Åh. Oh. Når det lige er blevet mor, så er det faktisk lidt ligesom en læberlarve eller sådan noget, tror jeg. Det er sådan, det har samme sådan fornemmelse, som når du spiser en læberlarve. Men den har bare den der bitre der. Den er sød, og der er lidt chili og sådan noget der. Men den har bare den der... eftersmag, der bare gør, at jeg... Ej! Det er faktisk også noget frugt. Pistache? Det er pistachenødder, eller hvad? Frugtapis picostia. Jeg ved ikke, så... Det er bare nej, det smager virkelig godt. Den sidste fakt omkring Mexico, det er, at de faktisk er den, der producerer. Altså, de ligger nummer 1 på saltproduktionsfonden. Det billede der, det er bare, der er et eller andet rosin over det billede der. Altså, jeg kan se det billede på en rosinpakke, jeg ved ikke hvorfor. Så jeg er lidt bange for, at det igen er noget frugt. Dulce de leche de cabra con nuez. Jeg ved ikke, hvorfor det er super sized. De har dem her, der bare er kæmpe store. Og så har de her karameller, der bare er du ved. Altså, det er ikke en lille karamel, vel? Altså. Goat milk with pecans. Er det gedemælk? Goat milk with pecans. Det er sådan, den ser ud. Altså, jeg må indrømme, det er lige noget mere noget, som geden har skidt ud, end... Det er igen, det er noget frugt eller andet. Ja. Med gedemælk. Det smager ikke dårligt, men det er bare... Det er sådan frugtbar. Man kan godt mærke, at det bare er nødder og frugt og sådan noget. Men det er ikke noget for mig, det her. Det er virkelig ikke. Det er virkelig bare for specielt, det her. Så jeg håber, at nå den episode. Hvis I gjorde, så må huske at like. Hvis I godt kunne tænke os, at vi spiser mere slik, så må I også huske at like. Vi ses meget snart. Og husk... Do not neglect dreams. Eh?